God dag alle sammen. Så er vi lige ude i en tur i skoven igen her. Dejligt som altid. Lidt forårsvejr i dag. Det er jo rigtig rart. Nu er det jo snart nok valgtid. Og der bliver udskrevet valg. Sikkert nok snart også på et tidspunkt her. Det kan der ikke være lang tid til. Så er det jo nok også, at der begynder at dukke en god del debatter op i medierne, hvor man ser politikerne stå og virke som store modstandere, og de slås mod hinanden og blablatter ud af. Det syge er faktisk, synes jeg, som jeg har lagt mærke til rigtig mange gange, når der er valg, det er, at tit så bruger man mennesker i en valgkamp. For eksempel, jeg synes, at nu er der noget med sundhedsreformer og sådan nogle ting der, for eksempel. Og der bliver der diskuteret om, hvordan forholdene skal være, hvordan man skal behandle mennesker og sådan nogle ting der. Jeg synes, det er lidt kynisk, lidt syg på et eller andet plan, at man sidder og bruger mennesker i en valgkamp for at vinde stemmer. Så på et eller andet plan, så er der nogen, der kan sidde og være med til at smadre et sundhedssystem. Mens andre så bagefter kan sidde og score stemmer på, og skal, jamen vi skal hjælpe mennesker, vi skal rette op på det og blablabla ud af. Men i realiteten er jo, at tit så har, ja, det som er rød og blå, blå og rød, er jo sådan set det samme, så det er jo simpelthen begge sider, der i realiteten har været med til at gennemføre det. Men selvom det egentlig er samme side, der har været med til at gennemføre det, så sidder de mennesker også tit nogle gange og er med til at og køre på, jamen vi skal ændre det igen, vi skal lave det om, og sådan nogle ting der. Så noget folk selv har været med til at skabe, sidder de så bagefter også, og det er også træls der, sådan, og blablabla ud af, og det skal være bedre, og det skal være bedre, og vi kan gøre det bedre, og sådan nogle ting der. Og så kan de skubbe og stemme det igen. Jeg synes, det er lidt usmageligt. Det er også ligesom, når man bruger for eksempel, jamen skal mennesker have bad en gang hver 14. dag, eller en gang om ugen. Eller hver anden dag, eller hvad dag det nu er, så bliver det også brugt i en valgkamp. Vi vil gerne give folk bad 2 gange om ugen. Hey, du får min stemme. Okay. Mens andre vil give dem 1 gang om ugen. Du får ikke min stemme. Og sådan kører det frem og tilbage med alle mulige forskellige sager, og det er sådan set for alt. Det er ikke bare inden for sundhed, det er sådan set inden for alt, hvad det kommer af, hvad der kommer af til af valgemner efterhånden, eller politiske ting og sager, der sker i samfundet, hvor de selv kan få skabt en situation, folket har en reaktion, og så har de også selv løsningssystemet. I skal bare vælge på os, I skal bare stemme på dem. Men når så alt kommer til alt, så forbliver det i realiteten lidt af det samme, men bliver kun værre og værre og værre. Så i realiteten, så er man med til at smadre noget ned, stadigvæk med til at bygge lidt op, i troen på, jamen vi gør en forandring, og der sker noget. Og så kan det fortsætte i samme spor. Og sådan kører det igen og igen. Jeg kan kun sige, som menneske, har jeg valgt ikke at støtte det system mere på nogle planer med min stemme. Fordi for det første, så er det alt det fus, der foregår, og den måde, de leger med folk på, og netop som jeg lige startede ind med her, at hvordan de bruger folk i deres spil, hvor nogen forringer, hvor andre så prøver at gøre det bedre igen, eller dem, der selv har været med til at forringe, prøver at gøre det godt igen. Men i realiteten, så bliver det hele tiden holdt i det samme, hvor der hele tiden bliver forringet, men mennesker bliver skåret ned, osv., osv., og så kommer de altid og siger, jamen, vi har brugt flere penge. Jamen, udgifter er også stød. Altså, en liter mælk koster ikke det samme som for et år siden, måske, eller 2 år siden, eller 5 år siden, og slet ikke medicin, når vi snakker det, hvor de mange af udgifterne faktisk går til, er total fupmedicin, hvor folk bliver fyldt med medicin igen og igen og igen og igen og igen. Bare som et eksempel på, når de siger, jamen, der er blevet brugt flere penge til sundhedsvæsenet og sådan ting, der jo, nå. Men man har også fjernet alt muligt andet samtidig. Det er det samme, når man siger, jamen, vi har også givet flere penge til skolerne, nå. Men samtidig så napper man 2% fra skolerne, universiteterne og alle de andre steder der. Så det er hele tiden den der, man skaber lidt. Eller det er den samme effekt, hvis man kan, den video skal jeg nok lige linke til i den her video også selvfølgelig, det er, hvor man så det på dagpengereformen, hvor at man havde taget noget fra fagforeningsmedlemmerne. Det gør selvfølgelig folk sure, men så har man givet dem lidt igen, så bliver de glade igen. Men i realiteten viste det sig faktisk, at man havde taget mere, end de havde fået, men da man havde givet dem lidt igen,
så havde det en effekt i hjernen om, at man faktisk har fået noget ud af det. Og det er den psykologiske effekt, de bruger igen og igen og igen i alle sager her, hvad angår politik. Og ved du hvad? Det gider jeg fandme ikke at være med til. Vi er sgu mennesker. Altså, vi er et samfund her. Vi har en natur her, der på bekostning af nogle politikere og interesser i organisationer og you name it derudaf, der konstant leger med os som samfund og befolkning. Og hvor befolkningen natter har at sige, når det er, medmindre det er et eller andet lokalpolitisk, hvor en fodboldbane skal ikke, så kan man måske godt have lidt indflydelse, men ellers ikke, nej. Det er embedsmænd og diverse tænketanke, diverse organisationer, der sidder og danner den politik, der bliver ført, som så bliver givet videre til et parti eller til en minister, hvor partierne så skal sidde og vedtage eller acceptere det, sådan, hvor de så bliver vedtaget af minister, underskrevet af minister og embedsmænd eller og i statsrådet. Så det folkelige demokrati, folk tror, de har, det er et rent subedas, hvor de bruger mennesker mod hinanden, hvor de splitter folk op mod hinanden, dem og os. På den måde kan de blive ved med at bevare en magt, de kan blive ved med at få folk til at stemme på hinanden, fordi de fleste stemmer desværre kun ud for enkelte sager i dag, og når folk stemmer ud for enkelte sager, så er det også svært at se det større billede, hvad der sker desværre. Så, og det er den måde, de holder folk i den kamp der, og det er også det, man ser op til som valgkamp her, og vi især kommer til at se, når den er udskrevet valg, eller når det bliver udskrevet valg, så vil vi komme til at se det endnu mere, hvordan at valgflæsken bliver kørt ud i, jamen, i stor stil. Det bliver det, jeg tror, den med valgkampen i år bliver rigtig beskidt. Og jeg tror især også fra visse grupper, der bliver den især rigtig beskidt på udledningen, men ikke bare udledningen, men også fattige arbejdsløse og sådan nogle ting. Og den hits har jo kørt der i rigtig lang tid, men det vil blive rigtig meget brugt for at få stemmer. Fordi man har fået kørt igen den der problemreaktion op, man har fået skabt nogle problemer, så har man en masse reaktioner ud i samfundet, og så kommer systemet, men vi har løsning for, at vi skal nok, I skal bare stemme på os. Så det bliver brugt igen og igen og igen og igen. Så jeg håber, du som menneske, hvis du har set den video, er helt overvejer, om du overhovedet skal sætte et kryds næste gang, eller om du bare skal overveje at blive hjemme. Ikke blive hjemme, ment i den forstand, at du skal være en doven sofavælger, der ikke gør noget, nej, ment med den måde, at du netop skal være mere aktiv i det samfund, der foregår omkring dig. Fordi det er kun derved, at du faktisk har din stemme til at kan lave en forandring og kan gøre en forskel. Så tit, så ser man, hvordan også politikere, de står for eksempel med til demonstrationer, hvordan de taler de fattige sag og de svage sag, mens de samtidig er med til at vedtage lov, der rammer de svage. Så man bruger mennesket i et spil, hvor man det eneste, der handler om, det er, at man kan få stemmer til sig, til sit parti. Hvor at den parti, politik, der så bliver ført videre, den holdes faktisk i samme snor. Den holdes hele tiden inden for de snævre rammer, når det kommer til stykket, hvor det med undtagelse af måske et par milliarder, der ryger fra en side til en anden side, til nogle forskellige kasser, så der rykkes lidt rundt på det, men det er kun et par milliarder. Og der snakker vi altså et budget ud af 1000 milliarder. Så jeg synes, det er uhyggeligt, hvordan samfundet er ved at blive her. Hvordan systemet smadrer samfundet op, centraliserer det mere og mere og mere. Og man ser det også med censur, ikke direkte censur, indirekte censur, hvor at, hvis man laver udtalelser eller er kritiske mod NATO for eksempel, og sådan ting der, jamen, så skal de kunne have en... I mistanke om, at du kan være en agent eller et eller andet fra Rusland, så skal du også kunne komme i retten for det. Ikke fordi sikkert retten vil være enige i det, de skal jo stadigvæk bedømme det, men det kan systemet komme og sige, at du er. Eller den nye internetlov, som hvor at, jamen, links og sådan nogle ting, der, nej, det må du ikke gøre mere, medmindre at der er noget copyright på og sådan nogle ting, der, medmindre du er statsstøtte eller et eller andet stort anerkendt main-medie, fake news-medie, så kan du selvfølgelig godt få lov til det. Så... Jeg kan kun sige, at vi har et system, der presser samfundet mere og mere, hvor en masse mennesker via det pres også har en meget voldsom reaktion til tider, hvor de så reagerer voldeligt eller på en anden måde, som hvor det kan gøre skade. Og så har systemet kun med at se på
vi må beskytte os selv. Så men med det, det er, at vi har et system, der aldrig nogensinde ser på årsager til, hvorfor ting sker. De kigger kun på straf. For eksempel, man så det også lige med et eksempel inden for skolen der i København der, hvor at, der var en undervisningsminister derinde og en præst, hvor der var så en, der havde råbt søn af en luder, skulle der have været råbt af til hende der ministeren, som det var vist ikke til hende eller et eller andet andet derinde, men det var en, der måske havde råbt det. Og så noget med en illusion af en møn, der ikke nogensinde havde været der. Men det blev så lagt ud som om, at det var fandme nogle banditter, de der unge mennesker der. Og så ville man have kollektiv afstraffelse. Men det viste sig, at der ikke var noget. Så men det er igen det. Vi har et straffesystem. Det eneste, de kan tænke på, det er straf. Uden at se på oversat til, hvorfor folk reagerer sådan, eller hvorfor der er nogen, der står og råber, hvis det endelig var. Så det er den der, man ser et system, der faktisk bliver mere og mere indlukket, indsluttet om sig selv, som en lille osteklokke, hvor man faktisk skal blive til, plus deres embedsmænd og deres embedsværker rundt omkring, og deres tænketanke, og you name it, hvad der ellers er der ud af. Og det giver folk deres stemme til. Jeg synes, som sagt lige før, at man burde overveje, om man i det hele taget skulle sætte sin stemme, eller sit kryds nogle steder. Og den kan godt være hård for rigtig mange, fordi, jamen, hvad skal vi så gøre? Se, hvad vi som folket kunne gøre, det er netop, at vi kunne danne nogle folkebevægelser, helt udenom det system der, der netop gjorde, at samfundet blev bygget op igen. Så vi netop kunne få et dejligt, stærkt samfund igen her. Og her snakker jeg ikke bare et samfund, som, hvor det er kun for danskere. Her snakker jeg et samfund, hvor der er plads til alle mennesker her. Vi skal selvfølgelig alle sammen opføre os ordentligt. Det er selvfølgelig rimeligt at kræve alle mennesker, synes jeg, lige meget, hvor man er fra, om man er født her og ikke er født her, eller om man har boet her hele sit liv i 50.000 generationer eller 10 generationer. No matter what, så skal man altid opføre sig ordentligt. Men det, der er brug for, det er, at vi som samfund bliver bygget stærkt igen, som modsvar til det system her. Man kan se det her over som det samfund her, det er en lille myretue. Der er ikke så meget gud til den der. Der er selvfølgelig stadigvæk en god del derude. Inde i den der er nok flere tusind myrer, når det kommer til stykke. Mens systemet, ja, det kan man så sige, det er den her myretue. Den har selvfølgelig en anden slags kaliber. Den er noget større, må man sige. Og det er der, vi sådan lidt er i dag med, at samfundet derovre, som engang var lige så stor som det der, og nok større, at det skal skrumpe til det der. Og systemet bliver mere og mere centraliseret, det siger, at alt magt bliver lagt derovre i den der lille bunke derovre, mere og mere og mere. Hvis man kan se det sådan, ikke? Så vi som samfund ender med at, ja, være totalt 100% underlagt. Nogen vil nok sige, det er vi allerede. Jo, det er vi nok på rigtig mange områder. Jeg ved ikke, om vi er det 100%. Men det strammer an, som sagt, med lov og regler og ytringsfrihed og you name it, vi skal komme efter jer. Så det er lidt en kedelig udvikling. Men man skal bare huske på, at det er med folkets stemme, det er sket. Fordi man desværre har troet på, at jamen, de folk, de vil os kun det bedste. Jamen, de er her for os. Nej, de er her ikke for os. Grundlovens paragraf 12 og 14 siger det tydeligt, at fordi hvis man ved, hvor magten er hen i dag, så er den ikke hos partierne. Den er hos ministre og embedsmænd og i statsrådet. Så det er dronningen. Jamen, det er kun formelt. Nej, det er ikke kun formelt. Fordi hvis dronningen ikke det underskrive, som nok vil være svært for hende selvfølgelig, fordi så vil der nok komme noget op og sige, det kan du ikke gøre. Men hun skal underskrive. Så magten er der, hvad angår lov. Men så skal vi også lige huske på, Danmark er kun lille Danmark. Der er også EU, hvor at rigtig mange lov vedtages i ensretning af Europa, af EU. Så det er ikke bare det her lands lov. Mange af dette lands lov er blevet lavet lidt om efterhånden til EU-lov, som bliver implementeret som danske lov. Det er også derfor, man ser, at det går samme vej i det meste af Europa jo. Det er samme politik. Læs medierne. Det samme mediebillede, der kører rundt omkring i Europa. Også hvad der sker i Danmark, det sker næsten også rundt omkring i Europa. Skærer ned. Det offentlige kæmper. Men det er en måde. Et system smadrer samfundet ned. Det er ikke fordi, de smadrer samfundet ned på det plan. De vil bare have kontrol med samfundet.
100%. De vil bare have kontrol med hele samfundet 100%. Hvor de kan overvåge alt, kontrollere alt, og you name it. Så det er lidt som en mørk sti at gå nedad. Mere og mere med det system, synes jeg. Men det, der er værst, er som sagt, at de ser ikke sig selv som sådan. De synes jo selv, det er helt rigtigt, det de gør. Det er jo derfor, de ser det, at der skal straf til. Strengere regler, strengere lov, indskrænker sig, og så videre. De siger det ikke direkte, det kan de ikke, men de gør det indirekte, psykologisk. Ligesom igen med den video, jeg også henviser til her, som man skal se, eller som jeg synes, man skulle se, det med den psykologiske krig, og det, hvordan den blev brugt i dagpengereformen for eksempel. Hvordan man tager en del, giver lidt tilbage, så har folk en fornemmelse om, de har fået mere tilbage. Det er mekanismer i hjernen, de leger med folk, fordi det er den måde, de kan holde gang i systemet på. For dem handler det sådan set bare om at holde kontrol i masserne. Så. Og det med folkets stemme, som sagt, tænk over, om du overhovedet skal sætte et kryds næste gang. Det er bare mit råd hertil. Men altid op til en selv, og hvad man gør selvfølgelig. Det er et frit valg, man har i livet. Altid frit valg, man har i livet. Så. Og til dem, der mener, man er med til at styrke magten, hvis man ikke stemmer, så kan jeg sige med 100% sikkerhed, som facts lige nu, det er, at grunden til, at vi er her lige nu i dag, det er netop, fordi folk har stemt. Det er facts. Om man kan lide det eller ej, så er det facts. Så. Men jeg ved godt, det er svært. Og mange er også frustreret over det, og det forstår jeg også udmærket godt, det er 100%. Men det, der kunne styrke samfundet, det er, hvis samfundet blev bygget stærkt igen, ligesom jeg viste med myreturene dernede. Hvis man begyndte at transportere det over til samfundet igen, fra systemet, end at gøre det omvendt af fra samfundet til systemet, som netop bliver centraliseret mere og mere, magt, kontrol osv., så ville vi kunne redde det, hvis det kom den anden vej igen over til samfundet. Så, men der vil nok altid være brug for et eller andet form for system, et eller andet grad, og det har der altid været på den måde af jord her. Og selv her i den skov her, er der en form for system. Der er en naturlig orden i skoven her selvfølgelig også, ikke? Selvom det nok er menneskeskabt også, så foregår der stadigvæk en naturlig orden herude. Så sådan har det altid været. Sådan er vi mennesker også indrettet. Men det er ikke indrettet sådan, at vi skal underlægge os 100% i system. Eller vi skal knokle 24/7 for at overleve. Og så videre, og så videre, så ja, jeg kunne blive ved med den video her. Nu vil jeg stoppe. Men lige til sidst her vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god weekend til alle. Og så altid hold håbet og mod op. Og altid kæmpe for det gode og retfærdige. Og altid kæmpe med fred. Fordi ufred, det taber vi ved. Mens freden og samarbejde og sammenholdet, det kan vi netop kun vinde ved. Står vi sammen, så vinder vi. Står vi spredt, så taber vi i længden desværre, fordi at systemet her er så overmægtigt, så vi er nødt til at finde sammen herude i samfundet, også som mennesker, og så få bygget noget op igen herude. Det er, hvad jeg ser som en stor løsning på det. Men især altid fredeligt. Det er det vigtigste. Fordi netop systemet misbruger alt vold, alt imod dem, til at indføre flere skrappere regler og mere kontrol og sikkerhed for dem selv. Så det var min video her, lige så lige hurtigt her, en fredag i en skov ved Hammel. Dejligt at være ude i naturen. Men rigtig god weekend til alle, og pas på jer selv derude og hinanden. Hey! Peace and love!